Vi har haft en periode, hvor det lige var knap så mange talenter at tage af, men det er kommet igen, og det giver jo en voldsom optimisme. Så den der sådan lyst til at hele tiden blive bedre og træne detaljerne. Altså, jeg har gået og lavet finter på vej hjem fra skole som en anden freak. Altså. Men jeg synes bare, det var mega fedt, og det var bare det mit... Altså, fint nok at gå i skole og sådan noget, det gik jeg også meget op i, men det var bare det der med at komme ind på banen og lege og, få bolden til at gøre nogle sjove ting og snyde de andre og snyde målmanden og sådan noget. Så når man finder det der, man synes, der er fedt, så skal man dyrke det, og så skal man prioritere det. Man kan godt have talent, man kan have nogle særlige potentialer, men det er den hårde vej. Det er mange træningstimer, det er gentagelse. Det er fysisk træning for sig selv. Vi er vant til i mange holdsport, også i håndbold, at man træner sammen med andre. Hvis man vil nå verdenstoppen i håndbold, så skal man også kunne træne individuelt. Og tak skal du have, Louise Klokker. Jeg tror, det er en af de ting, der har gjort, at jeg er nødt til at til, hvor jeg er nu. At jeg ikke har... Jeg har måske været lidt naiv, faktisk. Jeg har ikke overvejet, at når de andre går ud og fester, og de har det sikkert sjovt og sådan noget. Nej, det var bare den her måde, jeg ville leve mit liv på. Og jeg vidste bare, at det var det, der skulle til.